Det er juni 2024. Vi er i Tisvilde, og vi fejrer Tiffany og Stella, som har snart fødselsdag. Og nu tænkte vi at skulle tjekke ind med gæsterne og se, hvad de glæder sig mest til her under sommeren, når vi starter med Faster Marianne. Ja, vi glæder mig til at se en hollandsk mølle. En hollandsk mølle? Ja, det lyder spændende, altså. Ja. Skal du se den alene, eller? Ja, måske tager jeg Peter med. Måske? Ja. Det er ikke bestemt endnu, eller? Måske tager ham der onklen med. Ja. Okay. Jamen, så går man bare op til os, altså. Ja. Så har vi Lone. Hvad glæder du til sommer her? Jamen, jeg glæder mig til at være sammen med pigerne i juli måned, hvor vi skal lave ballade, når mor og far ikke er hjemme. Wow! Spændende. Og så har vi Peter. Jamen, jeg skal bare have godt vejr og sejle en hel masse. Alene? Eller? Ja, der var ikke så mange andre, der gider at sejle med. Ja, men det er bedste selv. Det tager jeg med. Ja? Jeg er ikke bange for mig selv. Du har mig. Nej, det er det ikke. Ja, tak. Alene? Ja, nej men vi har ju hyrt och lejat hus på Mallorca och det blir kul för vi har aldrig hyrt hus tidigare utan nu har vi en pool som man kan bada i på morgon och på afton. Det har vi aldrig kunnat utan då är det så här pool hours 9 till 6 så jag ska kvällsbada i poolen på huset vi har hyrt på Mallis. Må jeg følge med, eller hvad? Ja, jeg skal være alene hjemme. Så har vi Mads. Alene hjemme? Ja, dejligt. Ja, fantastisk. Ja. Det bliver den bedste sommer nogensinde, altså. Ja, det er præcis. Kunne ikke være bedre. Så har vi sammen. Og jeg skal være i Tisvilde i 14 dage og passe hus og hund. Og festivalveckan også. Ja. Og i august skal jeg en tur til Spanien sammen med Shani og Linda og Nora. Der har vi lejet min kollegas lejlighed nede. Okay. Ja. Spændende. Og Louis, hvad skal du lave i sommer her? Hvad skal du, lille Louis? Ja, det skal jeg også. Går vi videre rundt her. Så er vi svogerchef Peter. Jamen, jeg skal da på ferie, tror jeg. Og så skal vi bare have masser af Vitello og bold og drinks og Mølle. Ja. Og kigge på mølle. Det kan godt være, at vi cykler forbi en eller kører forbi. Skal du også lave en mølle, eller hvad? Nej, ja. Så bliver det ude for mig selv. Så har vi Stella. Hvad glæder du dig mest til? Att åka till Spanien med Agnes. Spanien med Det Agnes. er en gang til. Er det kun dig, der skal til Spanien så, med Agnes? Nej. Skal de være sammen med jer? Ja, med Nå, Hennes familj. okay. Hennes familj också. Ja. Nå, Tiffany. Ja, jag längtar också till Spanien och få vara med vänner og ha det kul och vara uppe sent. Og være opsigt. Og Martin, vil du videre? Jamen, jeg glæder mig også til Spanien, og jeg har udfordret mig selv nu. Langt og længe skal jeg endelig lære at lave ordentlig hovedspring i poolen, altså. Det har jeg stadig ikke fået lært. Jamen, jeg er simpelthen for dårlig til det der. Så jeg har bestemt mig i år, der skal det være. Der skal jeg simpelthen kunne lære at hoppe ned i poolen ordentligt, altså. Nu er det nok, altså. Ja. Du må se en video. Ja, jeg får videoer. Ja. Og så har vi farfar i solen her. Solen generer. Du skal huske at springe i vandet til sommer, hvor det er dybt nok. Nå, for delen der, Ja, fordi du er 2,40 meter. Ja. Og så glæder jeg mig til, at vi skal have nogle gode grillbøffer. Og så skal jeg på cykeltur på Læsø, det glæder jeg mig også til. Spændende. Det bliver spændende, og ingen regn. Hvem skal du på cykeltur med? Det skal jeg sammen med nogle gode venner og min kone. Og min svogers ven hedder den. Har du bestilt regnvejr igen, eller hvad? Nej, jeg har bestilt solskin eller regntøj at blive hjemme. Det er en god idé. Ja. Og så har vi så har vi moster. Ja, men der er ingen ferie planlagt andet end Liseleje med sol, sommer og badning. Og så skal vi være lidt sammen med Julie, inden hun tager et år til USA. Okay. Ja. Det lyder også dejligt. Ja, det gør det. Jamen, tak fordi I gad at være med på filmen alle sammen. Skål! God sommer!